eller om OB'erne kan få noget ud af det her hjørnesparksbold her. Toris Okora forsøger at slide sig løs over bagved. Der kommer Kusk, den er sparket, ikke? Med venstrebenet, den løse bold. 1-0 til hjemmeholdet. Jeg er næsten ikke i tvivl om, at han vil ramme mål fra den afstand. Ligger den flot ind. Ja, men det er teknisk fint lavet, fordi han får dæmpet lige der, da den hopper, og så får den altså under fødderne på Santos. Anføreren hos OB skal han sparke lidt spænding ind i opgøret. Kalle Jonsson står inde bag muren og kan ikke gøre noget. Det er dejligt sparket ind af OB-anfører Lukas Andersen. Fire mand i muren, den bliver spillet hen over hovedet på Seca og dykker ned. Det fremragende sparket. Dykker helt ned i sidenettet. Kan du godt lide at se, Per? Ja, det er godt, ikke? Det er godt. Det er det. Andersen. Godt af Lukas Andersen. Dejlig glidende løb, og det ender med et godt mål. Selvmål derinde. Han sparker den simpelthen ind på. Hvor er det godt kørt. Carlos Seca. Det er simpelthen sublimt, det her. To mål på 5 minutter af Lukas Andersen. Den der lille finte trækker ned mod baglinjen. Og det er Carlos Seca, der bliver ramt. Men bliver ved med at tro på den.